Godmorgen alle sammen og velkommen til den her video. Klokken den er lige nu 20 minutter over 8, og det er mandag morgen. Jeg har tænkt, at jeg vil tage med på en lille what I eat in a day i dag. Vi får nemlig leveret måltidskasse her senere fra HelloFresh, så den her video den er altså præsenteret og betalt af dem. Men I har altså også virkelig efterspurgt, om ikke jeg vil lave sådan en what I eat in a day som gravid. Og nu er det efterhånden også ved at være lidt tid siden sidst, jeg har vist jer, hvad jeg spiser. Så det tænker jeg altså var meget sjovt at tage med på i dag. Jeg står lige her i køkkenet, fordi jeg skal til at lave min morgenmad, og den lavede jeg faktisk allerede i går aftes. Men jeg skal lige finde den frem og gøre den lidt klar, og så skal jeg også lige forklare jer, hvad jeg skal have. Så nede i den her bøtte, der ligger altså sådan noget lyserødt noget, som I kan se her. Nu kan jeg lige prøve at få den åbnet. Det er altså sådan en kold havregrød. Det er noget, jeg lavede i går aftes, lige inden jeg gik i seng. Og nu skal jeg bare lige have det rørt lidt mere rundt. Men det består egentlig bare af tre ingredienser. Jeg fik blandet en lille smule havregryn med noget vaniljeskyr, og så har jeg puttet nogle bær oveni. Det er egentlig meningen, at man bare sådan kun skal bruge hindbær, men det havde vi altså ikke nok af. Så jeg har altså også brugt nogle solbær, og det er første gang, jeg lige lavede det med solbær, så det er lidt spændt på at smage. Men jeg synes, det ser vildt appetitligt ud, fordi det har den her lyserøde farve. Det gør altså bare lige lidt for det, i stedet for sådan en kedelig havregrød-agtig. Jeg kunne selvfølgelig sagtens bare beholde det i bøtten her, men nu spiser jeg det lige herhjemme, så synes jeg, det er lidt mere rart lige at have det i en tallerken. Ellers er det også perfekt til at sådan tage med på farten, hvis nu man ikke lige når at spise sin morgenmad herhjemme. Så er det egentlig klar, og så skal vi bare lige have drysset en lille smule mørk chokolade ovenpå. Vi har lige sådan en bøtte med det her, hvor det ligesom er skåret for, så hakker vi bare sådan en hel plade af gangen, og så er det bare lidt nemmere, så man ikke skal stå og hakke chokolade hver morgen. Så er min morgenmad altså klar, og man kan selvfølgelig også sagtens putte lidt friske bær ovenpå, hvis man vil det, men jeg kører bare med den sådan her, og så skal jeg lige have mig et glas vand her ved siden af. Jeg sidder heroppe på kontoret og skal til at bestille lidt frokost. Klokken den er 20 minutter i 11, men vi er allerede ved at være sultne. Og der går også lige lidt tid, før vi så henter det. Vi bestiller fra vores sædvanlige... Nej, dame. De holder ferie lukket. Ej, det er i dag. Ej, det er i dag. Åh, mand. Ej, hvor er det typisk. Ej, hvor er det nederen. Ferie lukket i 3 dage, mandag, tirsdag, onsdag. Selvfølgelig. Åben igen torsdag. Selvfølgelig. Ej, hvor nederen. Nå, vi bestiller ikke fra vores sædvanlige sted. Nederen. Jeg troede lige, vi skulle have en lille salat. Vi plejer at bestille herindefra. Men det skal vi ikke i dag. Hvad skal vi så? Jeg havde bare vildt meget lyst til en salat i dag, faktisk. Der er smørbrød. Jeg ved ikke, hvorfor jeg har sådan slukket på det. Det var efter, ej, jeg kunne godt spise smørbrød, men... Ej, den var ikke god den dag. Nå, det finder vi lige ud af, når vi skal hente. Fordi vi kan ikke bestille det andet forud, jo. Jeg skal nok lige holde jer opdateret på, hvad vi ender med at skulle spise. Jeg så heller ikke lige nu, vi skal spise, men jeg er også ret sulten, faktisk. Jeg føler lidt, at det tager lige. It's soon. Snart finder vi ud af det. I kommer med, når vi ved noget. Yeah. Når vi ved nærmere. Nu er vi altså vej ud efter mad, og jeg er stadig ikke helt sikker på, hvad vi skal have. Kører vi til Stormes pakkehus, eller hvad? Ja, det tænker jeg. Det er nok det. Ej, jeg kunne altså godt spise nogle chili cheese fries. Ej, jeg er så sulten. Vi er meget sultne. Meget sultne. Man kan ikke se dig. Det er helt okay. Helt okay. Nå, okay. Alt godt. Det blev et nej tak herfra. Nå, jamen, vi kører til Storms pakkehus og ser, hvad vi ender med at bestille der. Så er vi lige kommet tilbage, og Amanda har valgt en burrito board. Og jeg købte altså en pizza fra Yassis. Ej, det ser godt ud, det der. Skal vi se, hvordan, om det her er godt. Ej, det ser altså så lækkert ud. Og så får vi også lige en lille faxekondi til. Hvad hedder sådan noget? Det er en af vores goder. Det kan vi godt lide. Guilty pleasure, er det ikke? Jo. Det er det. Ja. En lille sodavand til frokosten, så kører det altså. Så det vil vi bare lige få spist nu. Se lige, hvor godt det her ser ud. Det er sådan noget tandoori-kylling, er jeg ret sikker på, det hedder. Og så de her pizzaer, de er altså gode. I skal lige have en lille update fra mig. Jeg er oppe på kontoret, har lige været ude til et møde og er nu kommet tilbage. Nu står jeg lige over i vores lille køkken her. Der skal måske ryddes lidt op. Jeg står lige over i vores lille køkken og skal til at lave en kop te. Og så har jeg også lige snuppet et par mælkesnitter med og et æble, som jeg skal til at skære ud. Jeg har lige fået kogt mit vand, og så har jeg faktisk også sådan en chai her. Jeg overvejer lidt, om jeg skal have den eller om jeg skal have noget te. Det skal jeg lige finde ud af. Du vil ikke have chai, vel? Hvilken te kunne du godt tænke dig? Vælger bare. Jeg vælger? Ja. Okay.
Nu må vi se, hvad det så bliver. Jeg tror, ej, måske vil jeg faktisk gerne have den her. Den tror jeg, jeg skal prøve at smage. Nu er det ikke lige det her, jeg plejer at drikke, men den tager jeg. Og Moster Mande, hun kan få sådan en her. Så er der altså lidt eftermiddags snacks her, og this is yours. Tak, Dane. Selv tak. Vores rodet skrivebord kan I lige se her. Og en lille milk slice til dig. Det vil jeg altså lige sidde og nyde. Vi kan se, klokken den er. Den er ved at være 4. Så en god lille eftermiddags snack. Nu er jeg kommet hjem igen, og det er altså ved at være aftensmadstid. Simon havde lige et lille glas saft klar til mig, fordi jeg er ret sulten. Ikke at det hjælper så meget på sulten, men vi skal i gang med at have lavet mad. Og så var det bare lige lidt lækkert med et lille glas saft. Klokken den er lige nu 10 minutter i 6, og jeg er vitterligt lige trådt ind ad døren. Så en dag som i dag, der skal det altså bare være hurtigt og nemt. Derfor er det altså også mega dejligt, at vi i dag har fået leveret vores måltidskasser fra HelloFresh. Dem kender I nok efterhånden, og det er altså noget, vi har været virkelig glade for. Jeg er især glad for det nu, hvor jeg er gravid og kommer hjem, og når jeg er sådan, når jeg er sent hjemme og bare er træt. Fordi det er ikke nogen hemmelighed, at ens krop den er bare smadret efter sådan en dag. Det var ikke noget, jeg sådan troede, at jeg ville sådan blive mega træt på den måde, men det er bare ikke noget, man selv kan styre, åbenbart. Så nu skal jeg lige til at pakke kassen her ud. Vi fik den som sagt leveret i dag. Og så skal jeg lige vælge, hvilken af retterne vi skal lave. Det er altid det bedste. Udover selvfølgelig at spise maden. Så lad os hellere få åbnet den her kasse. Så opskrifterne, de ligger altså heroppe, og kan vi se, hvilken af dem vi skal lave i dag. Hver opskrift har jo hver sin farve heroppe i hjørnet, og så ved man ligesom, hvilken ingredienser der passer til. Så er det ligesom delt ind i poserne her, fordi den farve, der er på opskriften, passer ligesom til farven, der er her på posen. Og så ved man, det er bare sådan den pose, man skal have fat i, og så ligger ingredienserne til opskriften deri. Så er det hele ligesom varet af og målt af, og sådan alt det, du skal bruge, ligger bare her. Og det er altså virkelig, virkelig dejligt, at man ikke skal have gang i alt muligt andet, eller at man skal efterlade noget af en broccoli eller et eller andet, hvis ikke man bruger det hele. Og så i den her pose, der ligger alle kølevarerne, alt det der sådan også skal ind på køl. Vi putter stadigvæk dem her på køl, men det er sådan noget creme fraiche og sådan noget. Så jeg vil altså lige finde ud af, hvilken af de her 3 opskrifter, vi skal lave. Og så skal resten lige lægges ind i køleskabet, så det er klar til de næste par dage. Simon har lige joinet os herovre i køkkenet, og vi er blevet enige om at lave den her opskrift. Det er en pastaret med noget champignon, og det elsker jeg. Så den pose er her. Simon han lægger lige resten af poserne ind i køleskabet. Og så inden vi lige går i gang med at lave maden, så vil jeg altså lige dele rabatkoden med jer. Koden den hedder God Mad med Louise, og der sparer altså 30% på de 2 første bokse, og så sparer I 10% på de 2 efterfølgende. Så det er op til 725 kroner, I kan spare i alt. Det er altså virkelig vildt og en god måde ligesom at prøve det af på. Jeg skal selvfølgelig også lige skrive det hele ned i beskrivelsesboksen, så I kan hoppe tilbage og læse det dernede, hvis det er. Og der får I også link direkte ind til HelloFresh. Men nu vil vi skynde os at komme i gang med at lave maden. Det var også den her, vi valgte, fordi det var en af dem, der tog kortest tid. Jeg er mega sulten, så vi vil skynde os at komme i gang. Og så opskriften, den står jo så her om bagpå. Den står ligesom i de her 6 trin, så det er mega overskueligt og nemt at finde rundt i. Vi skal faktisk bare have hakket en masse grøntsager, og så skal de på panden. Så jeg tænker at starte med at få skåret den her ud. Så er der altså serveret aftensmad. Det dufter seriøst godt det her, og jeg glæder mig så meget til lige at smage på det. Jeg føler, at jeg plejer at lave sådan en lille testsmagning herovre i køkkenet, så det prøver vi altså også lige i dag. Jeg har gjort en lille smagsprøve klar her, som jeg vil teste. Når man er sulten, ikke også, smager alt mad jo bare godt nærmest. Ja, det er virkelig, virkelig lækkert. Så elsker jeg også bare pasteretter og sådan med champignoner og sådan noget. Så det vil vi altså få sat os over at spise. Og så husk at tjekke rabatkoden og linket ude nede i beskrivelsesboksen. Der står det hele i hvert fald. Og så skal jeg selvfølgelig nok lige vende tilbage, når jeg skal have en aftensnack senere. Det tænker jeg i hvert fald er meget sandsynligt, at jeg skal det.
Gud. Jeg er placeret herovre i sofaen, og jeg er så træt. Vi er faktisk i gang med at se Robinson, så det skal vi se færdigt, inden vi smutter i seng. Men ellers så er jeg også ved at være klar til at sove. Dog har Simon lige lavet en lille aftensnack til mig. Jeg var lidt i tvivl om, hvad jeg skulle have. Men her fra weekenden havde min mor bagt boller, hvor vi havde fået nogle af dem med hjem, og der var lige en enkelt tilbage. Så den har han ristet, og så har jeg ost på den ene og pålægchokolade på den anden. Her efter jeg blev gravid, da jeg begyndte at spise rigtig meget sådan frugt og sådan noget her om aftenen. Engang var det meget sådan en bolle eller noget lignende. Men det er ikke nogen hemmelighed, at jeg virkelig, virkelig har spist rigtig meget frugt. Men i dag, der var det altså lige den her bolle, jeg havde mere lyst til. Og så er Simon også lige kommet med en kop te. Så den vil jeg drikke sammen med. Og så skal vi have set Robinson færdig. Det er seriøst et mega spændende afsnit. Og jeg kan ikke lade være med at sådan lade mig rive med. Vi måtte sådan stoppe halvvejs i det, fordi Simon han skulle på træne. Så nu skal vi skynde os og så videre, fordi nu er han kommet tilbage. Og jeg kan ikke vente med at se, hvad der kommer til at ske nu. Så det skal vi altså se, imens jeg spiser min lille aftensnack.